It is winter raging outside, all the colors turning white. I'm suffering from a feeling that everything's not right, 'cause my world's falling to shadows and I'm going through the night. Seems like nothing in the sight, but I'm gonna find the light, 'cause I know where I'm going and there is no sacrifice. And I see it in my eyes, if I fall then I will rise, if I fall then I will rise. And the road full of snow is crunching under my feet, and the world still keeps turning and turning, thundering beats. Så har jeg fået fri fra arbejde og er på vej hjem. Så er jeg kommet hjem, og se lige, hvad der lå i min postkasse. 9 pakker fra Wish. Jeg venter på rigtig mange pakker fra Wish, så jeg ved faktisk ikke helt, hvad der er i dem. Så lad os prøve at få dem åbnet. Prøv at åbne alle de her pakker fra Wish. Og jeg er grund til, at jeg siger, at jeg ikke ved, hvad der er i dem. Det er, fordi der tit går flere måneder, i hvert fald flere uger, før pakkerne kommer, som man har bestilt. Og jeg har 9 pakker her, og jeg tror, jeg venter på 70-75 pakker. Så det er lidt spændende at se, hvad der er i, men jeg vil da gå i gang med at åbne en tynd pakke her. Den kan jeg godt huske. En lang, lyserød oplader til iPhone og iPad og det hele. Så det er meget rart nogle gange med en lidt længere oplader. Så ja, det var den ene pakke. Så tror jeg, vi tager den her. Hvor sødt. Det er en jordbær squishy, som jeg har købt til Holly selvfølgelig. Så det bliver hun rigtig glad for, når jeg har hentet hende fra børnehave. Så tager jeg den her. Den er sådan lidt hård, den her. Lad os se, hvad der er i den. Det er altid dejligt at få pakker. det kan jeg også godt huske, jeg har bestilt. Det er, der er så rådt lidt ud af den, kan jeg se. Det må jeg lige få vasket af. Men det skulle ligne en is, som I kan se her. En is, hvor der er slim i. Og slim, det er jo meget populært blandt børn for tiden, og squishies og sådan noget. Så ja, den er selvfølgelig også til Holly. Så prøver vi den her. Jeg ved, hvad det er. Det er altså lidt sjovt, når man ikke kan huske. Det er sådan nogle små overraskelsesæg, som kasserne er godt nok lidt ødelagte, men ja. Sådan 2 overraskelsesæg, jeg har købt til Holly. Og den ene kan der være sådan nogle havfruer i, og den anden kan der være sådan nogle My Little Pony-figurer i, så det skal hun nok også blive rigtig glad for, når hun kommer hjem. Ja, så har vi allerede fået åbnet 4 pakker. Undskyld. Så er der en gul ind her. Spændende. Lukket godt fast. Okay. Altså nogle gange kan man jo godt få noget, der ser lidt anderledes ud. Det her, det skulle have været nogle glimmertusser til Holly. Og det er det også. De er bare meget, meget små. Men super fine stadig. Så tager vi den her. Lad os se, hvad det er.
en ekstra adapter, hvor der er tre huller i til til USB-stik, så det er eller USB. Ja, I ved hvad jeg mener, stik. Så det er super fedt. Der kan man være flere der oplader i en af gangen. Og også lyserød. Fedt. Så får vi den her. Ja, skal vi have det her. Jeg har bestilt for rigtig lang tid siden. Jeg skal lige prøve at vise jer. Det er super sødt. Super sødt. Det er først sådan, så er det sådan to små fugle med nøglering i. Og så sådan et hus, man kan sætte op. Og så kan man jo simpelthen sætte sine nøgler. Så ved man også altid, hvor de er. Yes. Så kan man hænge sine nøgler i det. Super fedt. Ja, det er altså, det er jeg glad for. Anden sidste pakke. Hurtigt til at pakke op. En squishy mere. Holly elsker squishies. Og det er en is. Yes. Jeg tror også det sidste er en squishy. Yes. Et lavkagestykke. Det er virkelig fint. Den bliver hun så glad for. Ja. Men jeg tænker egentlig i dag, der vil min vlog være lidt kort. Det vil egentlig bare handle om, at jeg har åbnet Wish-pakker. Så jeg håber, I nyder at se med. Og vi ses igen i morgen.